om de har brug for hjælp. Anna Gri, Anna Darab. Karen. Hvad? Det? Karen. Karen? Har du mødt hende? Så mødte jeg gang. Hun hed ligesom mig, Karen. Anna Gri. Hvad borgerne på de mindre bosteder i øvrigt kan gøre for at sikre sig et erhvervsgrundlag. Seminaret er en forløber for den bygdekonference, som formanden for Naalakkersuisut, Aleqa Hammond, varslede i sin åbningstale i går, skal holdes til næste år. Departementet for Finans- og Indrigsanlæggende understreger i en pressemeddelelse om seminaret, at det er vigtigt, at diskussionen om bygdernes fremtid ikke alene bliver en akademisk diskussion om økonomi og abstrakte begreber. Landets fremtid skabes af aktive borgere og levedygtige virksomheder. Derfor er også en række virksomheder repræsenteret på weekendens seminar. Her skal de berette om både succeser og fiaskoer, her det blandt andet i pressemeddelelsen. Den virkelighed, Grønland befinder sig i, kræver, at vi sikrer en bæredygtig udvikling og en selvbærende økonomi, der kan bidrage til øget selvstændighed. Og her spiller de mindre bosteders udvikling en vigtig rolle. Ah. Hey. Oh my god.
Jeg får Berlin. Du får Tine Trilla. Det. Hikori. Hikori. Ja. Hus. Amma. Fisk. Amma. Sæl. Nerede pişti? Amin.
til. Og der hopper garn. Hvor er der hopper garn i jo? Eller vil du med hopper garn? Kan du godt lide Tinit? Det er der kan i Mibi? Ja. Abagana Oppe på suane Etia Abaruto Uchuchuni duanato Fuhu. Hvor er det, at jeg har fået et isa? Og jeg har fået 12. Det er sådan, man har. Jeg hedder Josefine, og jeg er 13 år, hvor jeg dit ridar går i 8. klasse. Bare med det, når man har på, det ser der med nummer på 13, det nu kan jeg have på. Det er der, der er med, når man har på. Wow, at jeg har på, Jens. Det ser der med nummer på 12, det nu kan jeg have på. Jens, kan du huske sidste gang, jeg var her? Er Kalabi, der var lige med? Nej. Var det sjovt? Kan I nøje op for? Nej. Det var vildt, ikke også? Hvor er du gik mig? Son el pimí, que sí, pero no que viví. Pero me echa mirar a mí, para que viví. Facebook, pimí.
Når du skal lege, hvad kan du godt lide at lave, når du er fri? Skal vi filme igen, Isbjerg? Det kan vi. Jeg vil besøge dig i går, så var du ikke hjemme. Du var der silag? Ja, i går. Ah. Jeg er Kristiansen med dig på. Som der er nu nok på. Fire som ikke siger mig nu, de går af der dog. Der man så lidt pigt op på, har det været bedre med, og så er som op på. Ingen som op på. Ja. Der er. Dejlig byg. Ved du, hvad din anarki og natter har brugt? Ja. Anarki og natter har brugt Nora. Anarki og natter har brugt Katrine. Ved du nogle historier? Er der nogen, der har fortalt dig noget om din anarkin? Anarkin i Bidon, hvor det tog du sådan i går i? Ja. Var der noget, der var? Jamen, anarkin, hvor det tog du går i år. Det siger, der er noget Bidon, hvor det tog du. Ved du? Anarkin, hvor det tog du. Han er frie. Hvem er der der? Sofia. Sofia? Amma? Kao? Er der kan jeg ikke lade hoppe? Anna? Hvem er der der? Du er Martine. Du er Martine? Silpa. Silpa? Anna. Hvor er Anna? Karo Anna. Hallo. Hvad tænker du? De prøver ikke. Goddag, Anna. Er der? Ej, det er nok dejligt at få lidt mad. Jeg skal ud og gå en tur bagefter. Det er simpelthen med at gøre det i dag i Mathien. Skal du gå den? Ja. Bettina? Er ny lærer? Arbejder? Ja. Dansk lærer. Så er der 20 kilometer, at du har så på om du når spil af det ene.
Yndlingssang. Bjørnekas. Danser vi. Hvor danser vi? Tinit? Auna ataramarae aya uya aya ya naya ehe wa Så er den dyre bare last. En halv time. Det er Rals ældste skib.
1960.